Regnskabsprincipper. Klarhedsprincippet har til formål at sikre, at årsrapporten opstilles på en overskuelig måde. For eksempel vil det være en god idé at have resultatopgørelse på en enkelt side, så det bliver mere overskueligt, end hvis den var fordelt på 2 sider. Væsentlighedsprincippet er med til at begrænse omfanget af årsrapporten, og så skal man så bevare fokus på de vigtigste forhold. Going concern-princippet indebærer, at årsrapporten skal udarbejdes under den forudsætning, at virksomheden gerne vil fortsætte sin drift i en overskuelig fremtid. For eksempel kan maskinerne i en produktionsvirksomhed værdiansættes ud fra den forudsætning, at de bruges i virksomhedens drift i en længere periode, altså i fremtiden. Kontinuitetsprincippet indebærer, at værdiansættelsesmetoderne ikke må ændres fra det ene regnskab til det næste. Det er med til at sikre, at virksomhedens årsregnskaber bliver sammenlignet år for år, da de samme værdiansættelsesmetoder er anvendt for hvert år af regnskabsårene. Neutralitetsprincippet skal sikre, at de valgte værdiansættelsesmetoder ikke afhænger af, hvordan de enkelte metoder påvirker virksomhedens resultat og egenkapital. Periodiseringsprincippet betyder, at indtægter og omkostninger skal indgå i det regnskabsår, de vedrører, uanset tidspunkt for deres betaling. Brugsværdiprincippet medfører, at årsrapportens poster skal indregnes og måles hver for sig, ligesom de enkelte poster ikke må modregnes hinanden.